sammen. Og jeg har fået hække, godt nok. Nå, hej alle sammen og velkommen til endnu en video. I dag skal vi spille noget mere Diablo. Sidste episode, der fik vi Skeleton Kings krone. Og den her Town Portal. Det er sgu ikke godt med hække. Jeg er lige gang med at craft noget herinde. Her kan man få noget forskelligt. Og det kan man så få ud af de ting, man får. Men her er noget. Så kan man brænde dem, og så kan man få ressourcerne ud af dem. For så man kan se, det der... Her er der, at man skal bruge... usable parts, det er bare fordi, det er totalt dårlige nogen. Ja. Så er der arcane dust, ja. som er for de blå. Magiske, det er dem her sådan nogle. Wild crystal, det er for de... sådan nogle rare. Good stuff. Så kan man klikke her, og så crafter den ene. Vi kan lige prøve at crafte et par stykker. Og så kan man... Det er sådan rimelig godt. Skal vi se, den var ikke god, så den tager jeg. Så kan jeg lige gøre sådan her. Så kan du se, om du kan bruge en af dem her to, Andreas. Du se, hvad for noget? En af de to, der ligger på... Det kan jeg sagtens bruge. Easy. Nice. Nå, skal vi komme ud af? Vi skal... Jeg tager sgu... Så kan man gå over til den, og så kan man teleportere sig over til ting. Cathedral Garden. Jeg teleporterer mig hen. Jeg tror sgu, jeg kommer lige om lidt. Man kan også lige forge weapons herinde. Jeg skal lige sige high is usable. Så vi ser her. Ja. Det er da ikke rigtig noget. Så kan jeg enten klikke her, eller jeg kan bare klikke her. Så TP her direkte. Har du fået det her? Nice. Jeg har stadig fået det her. Og så sådan... Det var sådan den er rigtig god. Ja. Det er sådan, hvor jeg trækker fjender hen til mig, og så skader dem. Den er mega fedt. Skal vi til Skeleton King nu? Easy peasy. Ja, vi skal til Skeleton. Så jeg tænkte... Jeg ved ikke, om vi kan nå det i den her episode. Nej, vi når ikke Skeleton. Vi fighter os hen til ham. Vi når at få en templar. Så ja. vi hører mere om. Vi fighter os hen til Skeleton King, tror jeg. Og så får vi episoden der. Lad os se på det. Og så er det de der klamoltsen igen. Seriøst? Nej. Og prøv at se, man har sådan en potion hernede, der kan jeg bare klikke 1, så restore jeg sådan liv. Og så er det sådan en cooldown. Det vil sådan set skal med sådan den første del, vi skal ned til den her fallen star, altså en stjerne, der faldt. En stjerne, der faldt. Det er faktisk en mand. Men der skal vi ned, og Skeleton King, den ligger i vejen, så ham skal vi ned smadre først. Det er fandme elendigt med hække. Så lad bare mig tage. Og når vi kommer herned til ham med Skeleton King, så dræber vi ham selvfølgelig. Og det bliver bare rigtig awesome. Yep. Ja. Don't freeze. Yes. Slum. Jeg dækker han af, så rimelig sindssygt ham der. Jeg nåede faktisk at komme væk. Har du teleporten? Nej, jeg løb bare væk fra min egen krop. Og sådan, no, I don't. No. Skubber det ved væk. Det var godt nok effektivt. Mit E her, hvor jeg bare trækker mind, det er ret effektivt. Det er især... trækker mind, og så bruger jeg bare det her. Ja, vi kan sådan trække ind og så smide dem ud igen. Det jeg havde mest, det er nok Molten, Plage eller Frozen. Nok irriterende. Det er en enhånd, så det gemmer jeg faktisk lidt på. Hvor de laver de der strenge mellem. Ja, det er arcane. Den er faktisk den, der skader mest. Men man kan få, udstyr, der sådan gør, at man kan være immun. Jeg synes nogle af Waller skal være irriterende. Ja, helt klart. Der er dem, der bare laver sådan en kæmpe mur lige foran dig, sådan, så du ikke kan komme forbi det pisse irriterende. Dodged. Så ja, vi går med hernede, ikke? Så kan man gå ned, hvis du følger med her. Jeg kom bare først.
Så kan man tage... Man kan tage det her shine der. Ja, og så får man en buff, som man kan se her, som er at... Ja, vi tager mindre damage. Det er meget godt. Oh my god. Og grunden til, at vi spiller på Master, det er helt klart, fordi at man stiger meget Du får hurtigere XP. Jeg har fundet det. Jeg kan huske, at når jeg spillede... Allerførste gang jeg spillede, ikke? Det kampen var mellem mig og mig, når jeg spiller på normal. Det er bare at komme i level 30 i allersidste bane. Der er 5 niveauer, ikke? Vi er i første niveau, vi er allerede i level 5. Og vi har ikke engang klaret bossen. Nej, det er mega sindssygt. Og det er minibossen. Det er ikke engang den sidste boss. Det er bare minibossen. Så. Og vi er allerede level 15. Altså. Skal du snakke til ham? Kan du så samle den der op, den der shrine der? Ja, det kan jeg godt. Ja, så samle den lige op. Jeg er på vej for helvede. For helvede! Se, nu får vi... Hvad var det? XP? Det er rigtig godt. Det er sådan... Det er næsten... Så vi skal bare få rigtig meget. Der er sådan en rigtig sindssyg en her. Det var rigtig godt, fordi så får vi sådan... Oh my god. Det er pikket, dog. Jeg får rigtig meget XP. Taser dem altså med min laser. Taser dem med min laser. Så du level? Ja. Hvis det er level. Ja, det kan godt være, at jeg er bare højere level end dig. Vent lige, jeg skal sætte skill. Det skal jeg også lige sådan. Jeg har bare lige taget med Warrior Gear. Det her, det gør sådan, så jeg bliver... dødelig 60. Men det gider jeg ikke rigtig have. Jeg har fået noget godt nu. Hvad har du fået? Remember this? Er det ikke det der sådan... Hvad Det er fanden? slow-mo. Ja. Det er mega nice. Ja. Det er sådan pænt voldeligt. Vældig. Hallo, vældig. Prøv at kigge. Those ninja skills. Hallo, kommer du, eller hvad? Ja, hvis du gider vente. Bare vent til jeg får teleport. Du ved godt, jeg havde en anden wizard, ikke? Hvor jeg havde en item, som gjorde, at jeg kunne bruge, at teleport ikke havde nogen, havde ikke nogen cooldown. Men det kostede bare mana i stedet. Nå ja, det her det er sådan en slags miniboss. En mini-boss. Skal vi se her, alt er bare langsomt her. Så det angriber langsommere. Og det er den der templer, vi snakkede om. Jundar. Ja, Jundar, han er en templer, som sådan forrådte. Det er dark magic. Og så forrådte han sine... Ja, hvad sådan en portal der spil. Jeg fik faktisk en... Nice. Nice. Hey, what? Så der. Yes. Ja, nu har vi fået en templer på vores hold. Eller det har vi sådan set ikke. Hvis man spiller single player, så kan man få sådan en ally. Og som så kan være templeren. Men fordi vi spiller to... der er treasure. Treasure. Det slår. For det er genialt jo. Ja, hvis du kunne finde ud af at ramme, ville det være genialt. Jeg har den nu. Det er vigtigt, at vi nakker den der, fordi den giver sådan rigtig godt loot. Det er en god effekt ud af det. Kill it. Jeg prøver for helvede. Kill it. Got him. Det er bare lige lagt hjemme. Du fik legendary, gjorde du ikke? Nej. Nå, det troede jeg bare. Gjorde du det? Nej. Så er jeg sådan freaked out og var sådan... fuck dig, man, jeg fik bare legendary. Det er det bedste ved at få legendary, at man kan blære sig med det.
Look at this. Er du løbet? Hvad laver du? Der er mega sindssyge minions her. Så vent lige. Det må tage minions. De er ikke så slemme, vel? Nej. De kaster bare sådan nogle bikugler op i luften. Det er ikke særlig slemt. Nej, det er easy peasy. Hvorfor smider du dem væk, mand? Du bliver nødt til at trække dem sammen igen, jo. Nej! Ja, kan du bruge det her skjold? Nej. Jeg skal gå tank her, så jeg bruger den her i stedet for. Vi har aftalt, at jeg går offensive, og så går han tank. Fordi at Monk kan bedre til at få tank. De har faktisk sådan, at de tager mindre damage end de andre. Ja. Jeg tror næsten også, de har det skader mere. Nej, det tror jeg faktisk ikke. De skader, range skader mere, men Monks tager vist 40% melee tager vist 40% mindre damage eller sådan noget. Og det giver også mening. Ja, fordi ellers så er det fandme. Det er bare bedre at være range, helt klart jo. Ja, på en eller anden måde, ikke? Dræb lige den der ting, lysekron ting. Slå lige den for helvede. Chandelier lort. Dø nu for helvede. Og der er sådan nogle ting med skjold, der skal man slå et par gange, før skjoldet går i stykker. Før man kan skade dem, det er sådan en pind, jeg tænder. Medmindre man backstabber dem. Det kan jeg. Nej, men der er bare sådan en klam småne heroppe. Jeg lægger bare lige den. Nice. Der er en bog. Nice. Yes, jeg fik det gode. Og så nu taser jeg alle folk. Så. Jeg fik 7 side strikes. Hey Andreas, har du lyst til at tage en mod en, bare sådan til at afslutte den her episode? Ja. Vi skal... Ja, vi klarer lige det her. Og så tager vi lige en mod en for at afslutte. Så kan vi se The True Power of Monk. Og så næste episode, så finder vi Skeleton King og smadrer ham. Der er en klam ting, der lige angreb mig. Jeg kommer nu. Ja, altså. En ud af en, det kan man gøre ind i sådan en brawler ting. Men jeg skal nok vinde. Han har ikke en chance. Man skal gå ind her, så kan man sige instant training comes. Kommer du? Ja. Okay, jeg står derinde, jeg venter på dig. Jeg står oppe i højre hjørne. Du kan bare gå ud på øen eller et eller andet. Ser bare... Ja, det er altid munken, der vinder næsten. Andreas, jeg vil give dig en chance. Er du inde? Ja. Godt nok, er du klar? Ja, hvor er du? 3, 2, 1. Nu, go. Jeg er inde i kirken nu. Kom bare. Jeg ved ikke. Okay, vi løber lige for at give ham en chance. Jeg vidste, du ville tage det der klamme armor der. Of course. Sådan, hvis jeg skal have nogen mulig chance. Hvad healer du? Nej. Du har også det der klamme stormarmor. What? Den fucker? Den fuck? Nå. Nej, jeg mener, den fucker. Lad nu være med de der klamme ting. Du kan også bare lege fangelej. Du kan ikke fange mig, du er. Hvor jeg kan ikke fange dig. Du kan bare ikke fange mig. Mit lyn fanger dig. Ja, det tæller at du skal ramme mig med dine spells. No! Så skal du ramme mig. Du er. Nej, du har ikke ramt mig. Jo, ikke gjort. Jeg slår dig lige. Ej. Jeg har det på video.
Sådan der. Værsgo. Men det skulle da fordi, du improviser mig. Jeg skulle ikke løbe, du healede din noob. Ja, det skulle du også gøre. Nej, jeg har ikke healet. Jeg sværger, jeg er ikke healet. Jeg har det på video. Nå, jeg tror det er det for den her episode. Ja. Næste episode skal vi nok tage en med, og så skal vi tage en Skeleton King. Tak for at I så med. Og... Hvad? Juker dig. Nej, du var pisse irriterende. Okay, vi ses alle sammen.